Perfekt. Jeg tror i hvert fald, det første, jeg vil få gjort, det er at få sat mit lam over herover. Det har jeg tænkt mig både at give lidt røgsmag og give en lang tilberedning, så det bliver dejligt mørt. Så er det smart herover, i stedet for at lægge dem direkte over kunden, så kan jeg få dem ind over en bark her, så de ikke drypper ned i grillen og begynder at brænde. Så dem tænker jeg bare at få lagt på her. Og hvis jeg så bare kan holde den på omkring 150 grader nu i en times tid i hvert fald. Jeg tænker, jeg skal have lidt ret med grillet ny løg. Det er igen bare her, hvor hvis man har alt for meget varme, så brænder det bare. Det er ikke til at have med at gøre. Så. Jeg bare lige det med en smule. Jeg tror lige, jeg vil have lidt mere røg her på lammet. Au, min arm. Der går det ud. Ned over bakkerne med kul her. Og så bare ned med dem igen. Perfekt. Og igen nu, den er bare nede på 100 grader, så ikke noget med, at det bliver bittert, ikke noget med noget som helst. Jeg kan være helt rolig. Så tænker jeg, at jeg skal bruge blusset. Jeg vil lave en lille salat, også med lidt perlekorn. Sådan der. Det er super. Jeg tænker, at jeg bare skal have en masse grove ting ind og grille her, som vi kan spise sammen til det her lam. God, rustik sommerret. Så det bliver noget med hele jordskokker her. Jeg tror, vi halverer dem. Så det er ligesom en bakke kartoffel næsten. Grillet løg. Så er det bare derudad. Sådan der. Og igen, bare en lille smule olie på. Det er også skønt her. Jeg skal ikke være bange for, at det begynder at brænde. Altså på en normal grill, hvis der bare kommer de mindste flammer, så skal man til at kaste sit kød væk, og hele familien står og løfter i hver sit hjørne og sådan noget her. Man kan bare rykke det ned stille og roligt, så jeg skal ikke bekymre mig om fedt og olie og sådan noget. Det er sgu lækkert. På med dem. Et par løg. Der er ikke noget, der fungerer så godt som grill og løg. Altså, de får den der helt karamelliserede smag. Ikke nogen, der kan sige nej til, den er sagt. Og igen, der er ikke meget arbejde i det. Det er grillen, der gør, at det er lækkert. Det er sgu ikke engang... Jeg kan næsten ikke engang tage æren for det. Sådan der. Jeg tager lige et enkelt mere her. Begynder det her larm også at se godt ud. Fint, sådan en mild røgsmag inde i grillen. 100 grader, det er perfekt. Så står den bare og hygger sig sammen med rodfrugterne, løgene. Sådan der. Jeg tror, at nu er mit lam været inde i halvanden time, 2 timer på 100 grader nu. Se det her, det har været helt umuligt altså at få det her på min grill derhjemme. Der kan man næsten, jeg har 2 variationer, jeg kan vælge mellem derhjemme. Det er sort og rå indeni, eller sådan lidt kogt. Og det her, det er jo altså helt perfekt. Helt mør og fået lang tid, og har den her sådan lidt lækre gummiagtige chewy konsistens udenpå. Helt perfekt. Så dem, ud med dem. Sammen med løgene. Grillet løg er fantastisk, men hvis det ikke får længe nok, så bliver det bare ikke sødt, så er det bare bittert. Og det her, det ser bare helt mushy og dejligt ud. Og så er de nye løg her. Sådan der. Jeg tager min løg, bare lige plukker dem ud i ringe. De er helt møre og søde nu. Ikke noget fint, det gør heller ikke noget, der er nogen, der hænger sammen. Sådan der ud. I den yderste her, der er blevet lidt tør måske, sådan der. Så bare alt det her dejlige grillsmag. Sådan der. Så min kogte perlebygkorn her. Bare en let hånd ud over, så man får sådan en god. Så lidt korn til maden. Sådan der. Perfekt.
Og så havde jeg egentlig bare tænkt mig at køre en lynhurtig sennepsvinaigrette ud over, så vi får en lille smule sådan stærkt i den her ret, så det ikke bare er sødt og sødt, fordi både løgene og kornene er ret søde. Perfekt. Hvis vi så skal være helt vilde, så får den også lige... Nu har vi fået urtehaven med i dag. Bare en lille smule kørvel her. 2 hak, bum. Ikke så meget pjat. Sådan der. Alle de her grønne fra haven, krydderurterne, det giver noget bitterhed, så det ikke bare bliver sådan en flad smag. Det er super dejligt. Sådan der. Bum. Her er bagte grillede løg med kogt perlebyg, sennepsvinaigrette og lidt frisk kørvel på toppen. Næste ret, vi skal have fat i, det er hovedretten. Vi skal have det lam, der bare har fået, så hatten passer. Det har fået røg, og det har været herinde. Nu har det hygget sig i 2,5 timer. Og man kan bare se, der er ikke et hint af, at det er blevet brændt, eller noget, det er bare karamelliseret og lækkert. Til der har vi her bagte, grillede nye løg, for bare lige at få et øjeblik. Og så de her skønne jordskokker. Så bare jordskokkerne her. Der er blevet helt søde, chewy. Har den der dejlige grillsmag. Og igen, bare det vil være så svært at styre det her på en normal grill, uden at det får for meget og så bare råt indeni. Så nu har vi bare det her. Fin rodfrugtsalat. Løgene. Igen, bare 2. Sådan der. Sådan her. Så nu har vi bare den her skønne blanding af nye løg og jordskokker. Der er bare sødt og lækkert. Så håber vi lammet det er så det matcher. Og man kan bare fornemme, at der er sådan en mild røgduft. Jeg synes tit, når jeg griller, så har jeg et problem. Så hvis jeg bruger røgsmuld og ryger, så bliver det for varmt, og så bliver det bare bittert. Og det er bare ikke sjovt. Det her, det dufter bare helt mildt. Jeg er virkelig spændt på, hvordan det smager. Men man kan næsten fornemme her, at den er i hvert fald har fået som den skal have. Lad os prøve at skære en lille klods af her. Jeg starter. Det er dejligt. Så bare her. Store chunks op i her. Hvis jeg laver for små, så bliver det bare hurtigt koldt, og så er det bare ikke sjovt. Så er det ikke sjovt at spise, så er alt besværet for ingenting. Man kan bare se her. Helt karamelliseret. Og lækkert. Jeg kunne på ingen måde have gjort det lige så godt i en ovn. Det kan jeg lige så godt sige, som det er. Heroppe i med det. Prøv at se, hvor juicy det er. Kæft, det er lækkert. Sidste ret, vi fik op her. Grillede og bagte jordskokker, som er blevet helt møre og søde. Nye løg, der bare lige har været op på for høj varme, så de får den her grillsmag, men stadig bare har den her dejlige friske sødlighed. Og så bare langtids grillet og røget lammekølle. Den har fået 2,5-3 timer nu, og er bare blevet lækker mør og har fået mild røgsmag. Og så er det bare at skære ud og servere.